Velkommen til denne her video i dag, så skal vi spille det der er mig, der var lille. Men bare lige tænke ud af det. Så er kameraet ordentligt. Men i dag, så kan I jo se. Her er jeg. Ej, det er så. Her er jeg. Wow, skal lige have noget måneder. Jeg kan ikke finde babyen. Hvor er du, baby? Holy moly, der rødder meget. Jeg ved, hvad jeg mener. Vi skal også snart lige have rødt lidt op. Ej, shit, mand. Jeg tager bare lige alle tingene sådan bare ned i bøtterne. Ej, min drikkedunk, den lægger jeg bare i. Jeg tager bare alle tingene ned i kasser. Fordi jeg kan smide dem ud. Ja, jeg ved, hvad jeg tænker. Jeg har bare ikke så meget. Eller jo, på en måde. Oh my god, altså. Jeg skal rundt alt det her nu, fordi det har jo været nytår. Jeg har bare ikke spillet så meget Tokaboka, som jeg tror derude. Man kan jo ikke se en skid fra min hånd. Oh my goodness. Jeg skulle have gjort noget. Den her. Ja. Det er god, han er bestemt. Ja. Oh goodness. Ej. Sådan der. Det gør bare ligesom før. Det gør det sådan. Det tror jeg er bedst, ikke? Det er bedst for os alle sammen. Eller er det? Ja, det er det. Ej, jeg har en god idé. Ej, det kan vi så bare overhovedet ikke. Det smutter det bare ud. Ja. Her kan jeg en masse knapper. Oh my god. Jeg kan ikke lige finde ud af, hvilken knap jeg fandt ud af det. Ej, den skal jeg i hvert fald ikke smide ud. Og den der ligger med på bordet, søs. Hvorfor fuck gør det det? Undskyld for, at jeg bander mig rigtig meget, men det er bare krise der. Der er jo så meget. Ej, mit ven er tændt. Holy fuck. Ja, og jeg tænker nok bare, er det sådan her, du opfører dig, når din mor ikke er ham? Og ja, det er det. Oh my goodness. Det er tungt. Oh my god. Det er så svært, den her dumme. Lige meget. Jeg fik den. Den gider jeg ikke have mere. Min lille sanglærke skal ud. Vi skal lige have gjort noget. Jeg kommer tilbage lige om lidt.
Så kan I høre noget musik. Den her. Den her bliver okay. Ja, den hjælper sygt meget. Og det gør den også. Jeg tror lidt langt. Sådan der. Som I kan se, der er en lille koala der. Og bare lige over, at den sagde noget meget mærkeligt. Gider du ikke nok at stoppe med det der? Det er så... Der er faktisk børn til stede. Og det er en bamse, I kan se. Det der. Ej, sådan en gad jeg faktisk sygt godt at have. Wow. Og jeg kan se hendes nye tøj der. Så... Kender I ikke også bare... Oh my god, jeg har stadigvæk glemt at... Kender I ikke det, da det var, I gik i børnehave eller sådan noget? Så sang I altid... Da vi gik i børnehave, så sang vi altid... Sol, sol, kom igen. For du er vores bedste ven. Regn, regn, gå din vej. Vi gider ikke at se på dig. Ej, hvor jeg ikke engang. Jeg er sygt dårlig. Ej, jeg er ikke engang smidt derud. Det skulle jeg have gjort igen. Ej, jeg elsker sådan her musik. Men det gør altså. Ej, den her har han givet altså til valentins. Ej, hvad filen? Ej, det er trøfler. Hvad fuck? Men i dag, så skal vi faktisk ud og kigge på nogle gaver til barnet, fordi at jeg synes ingenting ens fejls. Så vi går lige ud herfra, ikke også? Det tænker alle nok også. Hvorfor er der ikke gaver til barnet? Ej. Nå. Der er ikke noget. Den kan lidt. Nej. Og en lille ting. Den der, det var bedre. Han har ikke noget. Heller ikke noget. Oh my goodness, nu må vi snart komme til Shoppeby. Ej, altså. Så sker det bare lige det. Okay, jeg tænker nok, hvor skal vi hen? Jeg tænker, vi skal... Jeg tror, der er noget meget godt shoppe. Eller det. Selvom jeg godt gad have en pakke, det var meget bedre, hvis jeg havde fik en pakke. Men det er da lige meget. Og jeg tænker nok, hvad snakker jeg meget? Men det er fordi, at jeg kan godt lide at snakke. Det er nok den langeste video, jeg nogensinde har lavet. Så man kan se, at der ikke sådan noget legetøj-agtigt for hende. Måske er det. Jeg tror bedre, hun kan lide et eller andet genbrugsbutik. Fordi hun er en meget sær pige. Så går vi lige ud af den her butik. Finder en anden butik. Måske er der noget derinde. Hun kan godt lide sådan nogle sære ting. Som katte og det. Eller ikke fordi jeg siger katte sære. Men det er det bare.
Og maling. Det tror jeg godt, hun gad have. Og bamser kan hun godt lide. Hvor er mit maling? Der er nogen, der har stjælet mit maling. En blad. Nå, men vi ses i part 2, Tukabuka. Vi ses. Vi ses i næste Tukabuka video, part 2. 3, 2, 1.